Nu vil jeg give en forklaring for A, B, C og D's betydning for parablen i en andengradspolynomium. A's betydning er som følgende. Hvis A er større end 0, vender parablens grene opad. Hvis A så er mindre end 0, vender parablens grene nedad. Jo tættere A er på 0, jo bredere er parablens grene også. B er større end 0, hvis hældningskoefficienten til punktet 0,c er større end 0, som f.eks. sådan her. Hvis B er mindre end 0, er tangentens hældningskoefficient så negativ, som f.eks. sådan her. B's betydning for parablen er, hvor den skærer med y-aksen. Hvis C er positiv, det vil sige større end 0, skærer parablen y-aksen over x-aksen. Hvis C er negativ, det vil sige mindre end 0, skærer parablen y-aksen under x-aksen, som f.eks. her. Betydning for parablen er, hvor mange rødder der er. Hvis der er 2 rødder i vores andengradspolynomium, skærer parablen x-aksen 2 gange, som her. Hvis der ikke er nogen løsninger, og d er under 0, så skærer parablen slet ikke x-aksen, og parablen vil så se sådan her ud. Hvis der er en løsning på vores andengradspolynomium, vil parablen kunne snitte eller røre x-aksen, som f.eks. sådan her. Så vil d være lig mod 0. Nu skal jeg så bevise toppunktsformlen, og derfor skal jeg finde toppunktsværdiet ud for koordinatet x,0. Først har jeg tegnet en vandret linje for punktet 0,c, og så der, hvor den skærer parablen og går ned, er det så det punkt, der hedder x,0. Vi kender allerede forskriften for parablen, som er f af x er lig med ax i anden plus bx plus c. Nu skal jeg så finde ud af, hvad x og 0 er. Derfor putter jeg det så ind i parabelformlen, som ser sådan her ud. X i 0, c er lig med x i 0, f parentes x i 0, parentes slut. Og dette her, det er som en y-værdi. For at få min y-værdi til c, sætter jeg simpelthen bare f af x i 0 til at være lig med c. For at komme videre herfra, gør jeg så således. Jeg siger ax, så sætter jeg så x i 0 ind på alle x's pladser. Så det så hedder ax i 0 i anden plus bx i 0 plus c er lig med c. Så bliver det så kan jeg så sige, så fjerner jeg så et c her og et c her, så det nu hedder ax i 0 i anden plus bx i 0 er lig med 0. Så vil jeg gerne sætte noget ud for en parentes, så det bliver mere overskueligt, og så siger jeg så x i 0 gange med ax i 0 plus b er lig med 0. Så vil jeg så bruge 0-reglen. Så x i 0 er lig med 0, eller ax i 0 plus b er lig med 0. For at komme videre herfra, siger jeg bare x i 0 er lig med 0, så svarer til eller ax i 0 minus b. Så jeg simpelthen bare fjerner b'et her, så det så bliver, jeg fjerner b på begge sider, så det så bliver ax i 0 minus b. Så dividerer jeg med a på begge sider, så det så bliver x i 0 er lig med 0, eller x i 0 er lig med minus b over a. Den søgte x-koordinat til punktet x i 0, c er derfor minus b over a. Okay,
Toppunktets y-koordinat findes ved at indsætte denne værdi af x i regneforskriften, det vil sige at finde funktionsværdien. Vores værdi af x var minus b over 2a. Nu skal jeg altså indsætte dette i regneforskriften. Så det hedder så f parentes minus b over 2a er lig med a gange med parentes minus b over 2a parentes slut i anden plus b gange med parentes minus b over 2a parentes slut plus c. Det jeg så har gjort her, det er, at jeg har sat den x-værdi, vi fandt før, ind på alle x's pladser. Det her, det svarer så til ax i anden, og det her, det svarer til bx, og så plus c. Det svarer så til f over minus, det her, det svarer også til f parentes x. Det svarer så til f over minus b over 2a er lig med a gange med b i anden over 4a i anden plus minus b i anden over 2a plus c. Jeg har sat det hele i anden for at kunne fjerne, eller for at kunne ændre mit fortegn, så jeg ikke skal regne med de negative tal. Dette svarer så til a gange med b i anden over 4a i anden minus b i anden over 2a plus c. Ved at sætte mit minus her, kan jeg så fjerne mit fortegn minus, da fortegnet skifter, da jeg sætter minus foran. Alt det her svarer så til b i anden over 4a minus b i anden over 2a plus c. Jeg har fjernet min a i anden. Jeg har fjernet min i anden, fordi jeg også fjernede a'et her. Så de to, de udligner ligesom hinanden. For at få en fælles nævner, vil jeg så gerne have, at det hele det bliver til 4a. Så ser jeg så b i anden over 4a minus 2 gange b i anden over 2 gange 2a, så det her også bliver 4a, plus 4ac over 4a, så jeg også kan få det her til at få 4a som fællesnævner. Alt det her giver så b i anden minus 2 gange b i anden plus 4ac, alt sammen over 4a. Det vil jeg altså gerne forkorte. Så det bliver så til minus b plus 4a, minus b i anden plus 4ac over 4a alt sammen. Jeg vil gerne yderligere forkorte det, så jeg så siger parentes b i anden minus 4ac. Jeg laver en parentes, så jeg så kan ændre fortegn. Alt det her er også over 4a. Og det her, det svarer jo til vores diskriminant, som er b i anden minus 4ac. Det ved vi svarer til d. Så faktisk så er det her bare minus d over 4a. Så har jeg så fået mit y-koordinat. Y-koordinat til toppunktet, som så er minus d over 4a. Og vores toppunkt er så, parentes,
minus b over 2a, komma, minus d over 4a. Og så har jeg så bevist min toppunktsformel.